Her på Virum Gymnasiet, der har eleverne nedlagt dagens undervisning og i stedet sat gang i bannerfabrikken. Og Lars Kær, du er elevrådsformand her på gymnasiet. Hvorfor laver I de her banner? Jamen, grunden til, at vi laver de her banner, det er, fordi vi skal ind og demonstrere på Christiansborg i dag. I dag har vi undervisningsnedlagt, det vil sige, at vi er blokeret for dørene. Og det er i protest mod de nye besparelser, der kommer på uddannelsessektoren. Der kommer til at blive besparet 1,6 milliarder på gymnasiesektoren, hvilket er et kæmpe tal. Det svarer til 13% af det tilskud, gymnasierne får. Og det er kæmpestort. Og det er dybest set betyder det, at der kommer til at være mindre tid for læreren per elev. Og det er voldsomt. For eksempel på vores gymnasie, så har vi indført, at der skal være flere skriftlige timer på skolen, hvor læreren kan gå rundt og hjælpe. Men vi har heldigvis formået ikke at skulle få nogle lærerfyringer, men det er der andre gymnasier, som har skulle gøre. Elevoptaget falder på nogle gymnasierne, og det betyder også, at nogle flere gymnasier skal lukke. Og nu skal ind på Rådhuspladsen med slagord og banner. Altså, tror I, det hjælper på den politik, der bliver ført? Ja, det håber vi jo. Det er jo demokrati, vi har i Danmark. Og demokratiet står for, at enhver person har sin stemme, og hvor man kan råbe op. Og hvis vi kommer ind i en hel samling og råber op omkring elevernes mening, omkring det her, der kommer til at påvirke dem, så håber vi, at politikerne vil lytte til dem.